Bundesliga Team of the Season er endelig udkommet, mine damer og herrer. Og det ser vanvittigt ud. Og som I ved, jeg har jo lavet nogle pick-up-links her på det seneste. Og lad os bare sige, det går sådan rimelig fucking godt hver gang. Så lad os håbe, vi kan fortsætte steamen i dag. For I kan se her, jeg har først og fremmest nogle forskellige, selvfølgelig, rewards fra Foot Champions. Jeg endte på 11 wins, som basically er det, jeg ramte de sidste mange uger i streg. Startede ind ud med at gå 0-4. Og skulle clutch op helt til sidst, end med i den allersidste kamp og ramme de magiske 11 wins, så det er fantastisk, vi har dem selvfølgelig her. Og udover det, så har jeg altså også selvfølgelig nogle andre spændende packs liggende hister her. Jeg har blandt andet den der, jeg tror det er 25 gange, hvad, 83 eller 84 plus spillere, man får derfor nå i niveau 15, tror jeg det er, eller niveau 20, tror jeg faktisk det er, i season objectives. Og så har jeg også den helt nye SBC 90 plus Icon Pack. Så ja, der ligger noget spændende at gemme sig her i videoen, og skal vi ikke bare komme i gang med det samme? Lad os se, om vi rent faktisk kan holde den gode steam. Vi starter altså ud med de gode gamle 84 plus player picks, hvor vi i den første får, well, god damn, det var ikke særlig godt. Matomis er ikke i Team of the Season, og Phil Foden, well, ja, han er den højst rated, så vi tager ham. Ikke den bedste start, men okay, vi tager den næste. Come on, igen. Lidt skidt. Åh, oh, det var nok skidt det her. 2x85. Well, it is what it is. Det er til gengæld her, vi skal steppe op. Så vil jeg tage et kig hurtigt på holdet. Der er virkelig, virkelig nogle spændende blandt. Der er selvfølgelig også mange af dem, der bare sådan et, oh well. Det kan vi ikke rigtig bruge til så meget. Men lad os håbe, at vi får noget af det lidt bedre. Som sagt, det har set godt ud de sidste par gange. Så okay, jeg ved godt, hvad I alle sammen sidder og tænker derude. Kraus, jeg vil sgu da også gerne sidde og åbne nogle lækre packs her i løbet af Team of the Season. Well, I got you. Say less, fam. Fordi jeg skal i dag meget kort fortælle jer om min sponsor på kanalen, som er Eneba.com. Basically, det er en service, hvor I kan købe, well, I kan købe alt muligt online. Det er det, I kan få jeres PSN-kort, PSN Plus memberships. I kan også få ting til Xbox, hvis I spiller det Nintendo. Selv til computeren kan I også skaffe ting, de har det hele handen. Om det er spil, I skal have, om det er gift cards, they got it. For eksempel, det jeg plejer at gøre her, når jeg skal købe FIFA Points, jeg går herinde på PSN gift cards, og jeg basically bare finder herinde. Nogle gange så plejer det, oftest faktisk plejer det at være billigere at købe det herindefra. Så kan du fx få sådan 400 kroners kort, og så nogle gange koster det kun 350 kroner. Så med andre ord, så får du 50 kroner gratis. Ja, det er literally sådan, det fungerer. Det lyder næsten for godt til at være sandt, right? Men det er sandt, og I kan tjekke dem ud ved at hoppe ned og trykke på linket nede i beskrivelsen. Og jeg garanterer selvfølgelig, at det her det er 100% trusted. Ellers så ville jeg aldrig nogensinde finde på at reklamere for det. Så ja. Shoutout til dem selvfølgelig, betaler sponsoreret det her indslag her, tjek dem ud. Jeg har selv handlet derfra før, og jeg fik literally min koder sådan på 5 sekunder eller sådan noget, så var det i min mail, så ja. Tjek ud, linket i beskrivelsen, og lad os bare komme tilbage til videoen. Lad os bare tage hold på det, lad os tage den allerførste tre forskellige spillere. Come on, EA, og vis os Jamal Musiala. Oh my fucking god, dude. Hvor er det fucking sindssygt det her. Jeg kan seriøst ikke beskrive mit luck i de her player picks. Fuck, for er det der sindssygt. Oh my god, han er legit en af de bedste, du kan få. 97 rated, og går for 2 mil. Oh my god, han er den tredje dyreste spiller på holdet. Det er kun en Kunku og Bellingham, der er højere, eller højere rated, der er dyrere end ham. Han er faktisk den højst rated på holdet, sammen med Jude Bellingham. Oh my fucking god, det er sindssygt det der. Fuck, hvor er det vanvittigt. hvad kan jeg sige? Altså, vi fik Ruben Dias sidste gang også, og vi fik os før det, fik vi Cap de Villa player pick, og vi fik os. Vi fik faktisk også sidste gang, fik jeg det Pelea player pick. Nu får vi Jamal Musiala med 5-star skills. Well, ja tak. Ham tager vi selvfølgelig meget gerne lige. Hold nu kæft. Hvor er det der sindssygt? Well. Det var da noget at starte ud på. Ja, det bliver svært at toppe, men lad os hoppe ind i det andet og se, om vi kan få noget, der er lige så godt. Ved du hvad? Actually, er det okay der? Ah, nu sidder jeg faktisk lige og kigger på holdet. Okay, jeg troede faktisk, at jeg vil stadigvæk sige, at Leroy Sané er stadig virkelig godt kort. Jeg troede faktisk, at han var en af de bedre, man kunne få. Men der er også en Colomani, dog. Hans kort ser faktisk vanvittigt ud. Hans kort ser faktisk sindssygt ud. Det er mellem de to i hvert fald. Der er selvfølgelig også en Julian Brandt. Let's be real.
Jeg kommer nok ikke til at bruge ham. Honestly, den er lidt svær den her, for jeg synes egentlig, alle kort er rimelig okay. Kun Moani står kort ser dog sindssygt ud. Men det gør det her Leroy Sané kort altså også. Jeg er faktisk oprigtigt i tvivl om, hvem vi tager her. Det bliver en af de to i hvert fald, 100%. Spørgsmålet er bare, hvem kommer jeg mest til at bruge? Og mit problem er, jeg kommer ikke til at bruge nogen af dem, for jeg spiller ikke med Bundesliga-hold, men hvis jeg nu skulle lave et, hvem vil jeg være gladest for? Jeg tror, jeg ville være gladest for Kolo Muani, også fordi jeg har nogle andre franske spillere, vi kan linke ham op med. Så jeg tror, vi tager ham. Det var stadig et okay kort, altså det var ikke fordi, det var sådan fucking Kobel eller sådan noget, eller Hoffman. Kolo Muani er stadig okay. Jeg har faktisk hørt, hans kort var rimelig godt, men den der Jamal Musiala er fuldstændig fucking vanvittig. Så jeg kan slet ikke fat, vi fik ham. Så ja, wow. Alt taget betragtning, fuck om jeg så fik 2x85, og jeg i går så kun fik Kolo Muani. Kolo Muani, den her Musiala her, den her pakkeomlægning er allerede insane. Så yeah, hey. Vores held, det fortsætter. Gammel. Og bare lige for god skyld, vi kan se, vi har nogle få pakker her. Det er ikke lige så kæmpestore pakkeomlægning, som det har været de sidste par gange. Men det er ikke, fordi alle pakkerne er lige gode. Men der er der lidt spændende hister her. Den her også ser spændende ud. Og vi har faktisk... jeg vidste faktisk ikke, vi havde en Team Season pakke. Vi har faktisk en Guaranteed Team Season pakke. Okay, what the hell? Og så har vi den her 25x84+. Okay, wow, vi har den her også. En Prime Team of the Year Trophy Titan eller Foot Fantasy Icon Pack med 90+. Okay, det ser faktisk meget pæd ud, det jeg havde regnet med det her. Skal vi bare komme i gang? Okay, vi tager vores første... Okay, kort i gåsøjne, vi får en 85 Gulacsi her, indtil videre det er højst rated, vi har fået i de her pakker her. Jeg vil sige, jeg er også basically kommet igennem alle de der whatever 5k packs og 7,5k packs og sådan noget der. Så nu skulle det være rimelig spicy i hvert fald. Ligger ud med den her. To sjældne guldspillerpakker, 81+, og så kan vi se, hvis det er den langsomt på 2 spillere 83, 3 spillere 83. Okay, det bliver godt, come on. Vi tager vores første walkout, ligner det. Er det en Stesny? Vi tager en 86 rated. Keeps fra Juve, ikke dårligt, 86, og hvad har vi ellers, en 84, Thomas Partey, not bad, en okay pakke det der, og vi tager en til, kom rundt, hvad tager vi den her gang, italiensk, en Marco Verratti, not bad, så vi tager to walkouts her, indtil videre har det været okay, igen, det er kun med de her warm-up packs her, det er super fint, hvad ligger der ellers lige at lure i pakken, endnu en refrigerant, som jeg slår, okay, det var så. Ikke vanvittigt godt, men stadigvæk super, super fint. Men vi fortsætter. Hvad skal vi tage den her gang? Det er nogle spicy packs over det hele. Skal vi ikke starte med de her to? Whatever. Tradable packs. Det er min Food Championship Awards. Vi starter ud med en 50k pack. Og ganske som jeg forventede, er det pis. Du får aldrig, man får aldrig noget godt i de her packs. Fordi det er tradable, og det kan vi ikke have. EA, be like, nej, du må ikke have nogen som helst coins i klubben overhovedet. Gud forbyde det. Det skal være untradable det hele. Ja, det er fint, EA. Nå, men så igen som sagt, jeg regner ikke med, at den er god. Jeg regner heller ikke med, at den her 125k pack er god, så lad os bare få det overstået. I det mindste bare et eller andet sådan en walkout, ved du hvad? Vi tager det. Hvad får vi? En center midt? Vi får en Thiago 86, ved du hvad? Det er så fint. Og der er ikke faktisk to i Parejo, det er okay. Telemans, Mount, okay, never mind, ved du hvad, okay, alt taget i betragtning, det var faktisk okay det der, 3x86 rated, det var faktisk ikke så skidt igen, så, okay, det var faktisk meget bedre end forventet, så hvad har vi, basically bare rigtig gode pakker all around, lad os lægge ud med den her 11 spillere, 81+, fra Bundesliga, og vi får en team of the season, come on boys, hvem får vi? Oh my god, jeg troede lige. Oh my fucking god, jeg troede lige, at det var Musiala igen. Oh my god, jeg var ved at gå fuldstændig amok der. I stedet for, så får vi så Hoffman, som med længder er den dårligste, du kan pakke. It's legit, der er ikke nogen andre, der er tæt på. Han går kun for 20k, han er kun 90 rated. Legit, enhver anden team season havde været bedre. Så det er jo lidt skidt, men igen, vi kan ikke klage. Det er en team of season. Og jeg føler også med det Musiala plap ikke tidligere. Ja, det vil virkelig mærke, hvis jeg sad og klagede over noget som helst der. Det er en team of season. Det er ikke så skidt igen. I forhold til, hvad man lige havde regnet med, well, så er det selvfølgelig lidt nederen. Også fordi jeg kan bare se faktisk den eneste anden offensiv midtbane fra Tyskland, der er i Bundesliga team of season, er legit Musiala. Så det var kun ham eller Musiala og muligheden. Det var ikke sådan, fordi der var sådan 3-4 forskellige, der kunne snyde. Nej, det er bare ham eller Musiala for... goddammit. Så vi har den her 5
gange 85 plus. Lad os bare springe ud i den. Jeg kan legit ikke engang huske, hvordan jeg har skaffet den her pakke her. Men vi får en walkout. Decent start. Og hvem bliver det? En Trent? Ja, det bliver selvfølgelig en Trent, som vi efterhånden har pækket et utal af gangen den her, i det her spil her. Og vi får, det var faktisk en okay, altså vi får også lige en Thomas Müller, det er ikke så slemt igen. Vi får simpelthen Stensny igen. Det er tredje gang, når jeg pækker opening her allerede. God damn it, man. Så nu sidder vi altså tilbage med tre banger pakker. Vi har som sagt en garanteret Team of the Season pakke. Jeg vil så sige, til betragtning af hvor mange dårlige Team of the Season der er, så kan det her også gå hen hurtigt at blive elendigt. Og så den er 25x84+. Jeg har set folk blive skammet den her dog, så ja, yeah. Fuck it. I guess, lad os bare springe ud i det. Lad os se, hvad der gemmer sig der i. Der er faktisk en Team of the Season. Okay. Det er simpelthen, jeg skulle lige sige, at det er det så. Nej, her var sgu da en SBC. En 88 fra, hvad er det, den saudiarabiske liga? Ja, okay. Det er en Team of the Season. Det er sådan, det ikke er Ronaldo, hvis vi skal have en dernede fra. Det vil jeg gerne lige sige, men sådan er det. Stadigvæk, der kan også ligge mange andre spændende ting iblandt, så lad os nu se, hvad de har gemt til os. Vi får i hvert fald, vi får en Toni Kroos, Ter Stegen, Loré, okay, Fabinho, De Jong. Rigtig mange højt-rated spillere det her i hvert fald. Også rigtig mange fifish-rated allerede, det kan jeg ikke så godt lide. Åh, man, også bare her, hold da kæft. Well, Thomas Müller Trent 2x87, det er rimelig godt, men fuck, der er stadig også bare mange af de her 87, eller undskyld, 4 fish-rated her. Ja, yeah, okay. Anyways, boys, vi har to pakker tilbage. Vi har en garanteret Team of the Season, vi har en garanteret Icon med 90 i plus, så ja, igen, det her er to pakker, hvor det legit kan blive det sygeste nogensinde, og det kan samtidig også blive vildt skuffende, men lad os bare springe ud af det, der er så mange Team of the Season spillere ude lige nu, at det, ja, lad os bare se, hvad der kommer frem til os her. Flaget afgør det hele, jamaicansk allerede der, we are fucked, god fucking David. At lige så snart allerede bare der kom det jamaicanske fag frem, og tænkte, ja, okay, we done out here. Det er igen, det, ja, det er det, der er problemet med sådan en her. Specielt når der ikke er nogen minimums rating på, så kommer det bare det her frem. Så det er lidt skuffende, men for at være helt ærlig, jeg har sådan legit, jeg kan mærke sådan, okay, hjertet, det begynder sgu lige at banke lidt hurtigt lige nu. Vi har altså en sidste pakke tilbage igen. Vi kan tage en prime team of the year. Good birthday eller trophy Titans og også en Foot Fantasy. Wait, hvorfor fuck står der? Der står Foot Birthday nedenunder med den her lille tekst, men der står Foot Fantasy, eller står FF op ovenover med den store tekst. Oh my fucking god, EA. Så hvad for en af de to er det? God damn it. Det her EA nød skal lige finde ud af en skid. Lad os håbe, det er det, man kan finde ud af at give os noget godt i pakken. Jeg har oprigtigt virkelig sådan naver på jer. Sådan, det her, det kan blive så vanvittigt godt, og det kan samtidig blive så elendigt. Men skal vi ikke bare springe ud i det? Og lad os se, hvad der kommer frem her. Det er bare et almindeligt please lad være. Du fucker med mig lige nu, EA. Du fucker med mig. Oh my fucking god. Oh my god. Oh my god. Wow. Det der er vel nok lige omtrent det værste, man kan få. Sådan legit spørgsmål. Er det muligt at få noget, der er dårligere end det der? Brother, my guy går for sådan 70k, man. Oh my days. Også bare, når det kommer fra. Altså, problemet er også, at det er de færreste prime icons, der sådan stadig er, altså kan bruges. Let's be real, ham her kunne ikke bruges på noget som helst tidspunkt. Selvom respect, Sola. Jeg elsker dig. Legende. Men lige her er jeg faktisk virkelig ked af, at det var en legende, fordi så popper du op i mine packs. Legit. Da jeg bare så, det var bare almindelig prime icon, der kom frem. Ikke noget Foot Birthday, ikke noget Trophy Titans, whatever. Så var jeg sådan, okay, we done out here. Og italiensk, så ved du det. Så ved du fandme også, det er slemt, fordi så kan det være ham, eller det kan være Del Piero, eller sådan noget. Jeg ved faktisk ikke, hvem der ellers er næste, og sådan noget. Åh, men det her, det er virkelig, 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 virkelig et L. Altså, det er ikke bare sådan lidt, det var ikke så godt, nej, det her, det er tragisk. Også bare, der er kun 90 rate og så videre. Fuck, hvor dårligt. Vanvittigt dårligt. Jeg vil dog lige sige. Tag betragtning af, hvor vanvittigt godt mit packlog har været det seneste stykke tid. Og tag betragtning af selv den her video. Har vi faktisk fået okay pakker. Og vi fik Jamal Musiala i player pick. Det virker lidt dumt, hvis jeg sidder her og brokker mig. Amin, jeg gør det stadig, fordi det er Sola. Men stadigvæk. Det kunne være så meget værre, hvis vi ikke havde fået
den Musiala tidligere. Så ja, mine damer og herrer, det er vel faktisk det for den her bagåbning her. Det var selvfølgelig som altid en kæmpe stor fornøjelse, så tusind tak til jer alle sammen for at se med endnu en gang. Sætter utrolig stor pris på, at I bliver med at vende tilbage her hver uge. Så ja, shout out til jer. Og en lille smule shout out til EA for at give os Musiala. Og så trækker vi lige det shout out tilbage igen for at give os Gianfranco Zola i vores prime icon, eller whatever, det var fire forskellige slags icons. Pack Jesus, man. Nå, it is what it is. Tak for det, som er alle sammen. Much love. Peace out.